Kære forsvarschef, præsident for Euromil, ærede gæster, kære delegerede, kære medarbejdere. Jeg vil gerne byde velkommen i dag til Centralforeningen for Stampersonellets Kongres 2010. Den mere officielle del, for det andet det foregik i går. For mens forsvarspolitikerne og forsvarets øverste ledelse taler om at styrke indsatsen i Afghanistan, oplever kollegaerne selv nedskæringer og forringelser på de danske tjenestesteder. Problemerne handler ofte om økonomi, og lad mig sige det lige ud. Det er mit indtryk, at ledelsen i forsvaret ikke altid er klar over, hvor milliarderne befinder sig. Jeg står her som formand for CS, men jeg står også som dansk soldat, og jeg står også som dansk skatteborger, og uanset hvilken kasket jeg tager på, så forventer jeg, at I sørger for, at stigerne når helt ned til jorden, inden I bygger stiladset helt op i himlen. Ofte virker det som om, at forsvarets personeltjeneste tænker, lad os trække kortet med ledelsesretten, det er nemmest, det kan vi som ledelse forholde os til, eller så må vi jo mødes i arbejdsretten. Men kære ledelse, det kort og den trussel har været på bordet alt for mange gange. Det lugter af indelukkede kontorer, jordslåede ledelsesmanualer, og det forpester klimaet på vores arbejdspladser. I CS siger vi hellere, end vi vil. Jeg skal til at slutte. Jeg har forsøgt at sætte fokus på det, som er en meget vigtig udfordring for det danske forsvar nu og fremover, nemlig sammenhængskraften. De danske operationer ude og basen hjemme, ja, de skal hænge sammen. Der skal ny lim til i sammenhængen mellem forsvarets enkelte dele og personaleorganisationen. Med andre ord, der skal en ny fælles indsats til. Så lad os stå sammen, alle os i salen her. Så kære politikere, skab rammerne for et bæredygtigt forsvar, der kan løse opgaverne både ude og hjemme. Kære forsvarets ledelse, samarbejdet er kommet for at blive, så lad os få det bedste ud af det. Og kære kollegaer, gå til ledelsen, tag snakken, vær på den måde med til at tage ansvar. Vi er alle forsvaret. Vi er alle afhængige af det samme fundament, og vi har alle det samme mål, at styrke Danmarks sikkerhed. Tak for ordet.